Have you ever seen the effects of hemorrhagic fever? No, sir. Allow me, sir. Major? Yes, Major. When the patient first gets the virus, he complains of flu-like symptoms, and in 2 or 3 days, pink lesions begin to appear all over his body, along with small pustules that soon erupt with the blood and pus, a kind of milky substance. These particular lesions become full-blown. They feel like mush to the touch. There's vomiting, diarrhea, bleeding in the nose, ears, gums. The eyes hemorrhage. The internal organs shut down. They liquefy. That's very good, Major. We've read that in the book, too, but in about 16 hours, you are about to see it. In the flesh, so to speak. Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i virus-action-filmen Outbreak fra 1995. Sam Daniels, you sound right. Benjamin Moabi, we've been expecting you. We came as soon as we could. Not soon enough. The village is dead. You know the incubation period? No, but it kills in 2 or 3 days. The mortality rate is 100%. Jesus. Could an infected person gotten out of the village? If he did, he'd be dead or dying in the jungle. Mm-hmm. And it's 50 miles to the nearest village. First case, patient zero? A young man called Murazo worked with the white man to build a road into Kinshasa. And when he returned, he was sick. I see. And he drank from this well. From there, it spreads to the entire village. Did you identify the carrier, the host? No, when we arrived, the boy was incoherent. He died 2 hours later. He couldn't tell us how he got it. I slutningen af april 2020 anmeldte jeg filmen The Cassandra Crossing fra 1976. Og det er jo en film om et virusudbrud på et tog. Og i den forbindelse så nævnte jeg sådan henkastet, at der var en anden klassiker inden for virusudbrud-genren, som vi ikke havde anmeldt, men det skulle vi nok nå til på et tidspunkt. Og den film, jeg refererede til, er den, vi nu skal snakke om. Jeg må indrømme, jeg troede ikke på det tidspunkt, at vi 7 måneder senere stadigvæk skulle være midt i den epidemi, der ville gøre det relevant at hive fat i den film. Men sådan er vores virkelighed nu, altså i slutningen af 2020. Corona, COVID-19, epidemien raser stadig, og det er noget, vi tænker over hele tiden, og noget, der påvirker vores hverdag, så vi kan lige så godt hoppe ud i det og hive fat i og snakke om Outbreak. Hvem havde troet, at en 25 år gammel film, den er 25 år gammel nu, hvem havde troet, at den stadigvæk skulle være højaktuel i år 2020? Det er meget besynderligt. Men so be it, Outbreak er filmen, vi skal have fat i her på grænsen til næste år. Og ja, vi kan så godt springe ud i det. Sådan er det. Historien, ganske kort, hey Outbreak, hvis ikke lige man har set den for nylig, og ikke lige kan huske den. Vi følger viruseksperten Sam Daniels, og han arbejder for USAMRIT, som man kalder det. Det er jo altså United States Army Medical Research Institute of Infectious Diseases. Så det er altså militærdelen af virussundhedstjenesten, om jeg så må sige, i USA. Så han arbejder altså for militæret i den samme. Det bliver jo relevant senere. Under omstændigheder, Sam, han er sådan en gut, der bliver sendt ud i verden for at undersøge diverse virusudbrud, så man får kontrol over dem, før de eventuelt når til USA. Det er sådan det, der er tanken. Og i denne her historie, der bliver han sendt afsted og falder over et specielt nasty udbrud i Zaire. Det, som tidligere hed den demokratiske republik Kongo. Og i Zaire, der stod han på en sygdom, der minder meget om Ebola. De siger, at den er sådan en familie med Ebola. Men det er jo altså sådan noget, der rammer hurtigt og spreder sig via blod og snot og den slags. Og så bløder man ud og dør på ganske kort tid. Det er en meget hurtig og effektiv sygdom, den her variant, vi har med at gøre her. Og det er jo naturligvis ikke så godt. Den her sygdom har simpelthen fået udryddet en helt lille landsby, nærmest før nogen nåede at opdage, at der var noget galt. Så den reagerer altså som sagt hurtigt. Og det bliver sådan Sams opgave at undersøge den her nye sygdom sammen med sit team. Og man skal naturligvis have et overblik over, hvad den her sygdom kunne gøre, true verdenssundheden med,
Og ja, det kan ikke gå hurtigt nok, for hvad nu hvis den slipper ud og skaber ravage? Desværre, så er der jo altså to ting, som Sam han ikke ved, når han går i gang med at undersøge den her sygdom. For det første, sideløbende med hans forsøg på at kontrollere sygdommen og gennemskue, hvad den går ud på, så er der en idiot, der smugler en abe ind i USA. En inficeret abe. En abe, der bærer på den her sygdom. Det er ikke så godt. Og det her dyr bliver jo startskuddet til det mest dødbringende udbrud af en epidemi på amerikansk jord i nyere tid. Og det er jo altså før corona, skal vi understrege. Den her smitte, den spreder sig hurtigt som ringen i vandet, og blandt andet undervejs, så infiltrerer den en lille amerikansk by på nogle 2-3.000 indbyggere, tror jeg, det er noget i den stil. Og den her by må totalt isoleres, og alle i byen bliver simpelthen ramt af den her sygdom. Det er ret forfærdeligt. Så den anden ting, som Sam ikke ved, det er, at militæret allerede kender til den her sygdom. Den her sygdom, eller variant af den her sygdom, stødte man på i Zaire tilbage i 1967. Og der er en hel masse informationer omkring den her sygdom, som militæret gemmer på i den forbindelse. En masse viden, som vil være rigtig godt for Sam at have i nuværende tidspunkt, men det er altså classified national security og bla bla bla, hvad man nu ellers siger. Så han ved ikke ting, som han burde vide i den her sammenhæng. Så mens Sam og hans kollegaer, de kæmper for at få bugt på den her sygdom, eller gennemskue, hvad den går ud på, så bliver situationen mere og mere kritisk. Ligene håber sig op, og militæret begynder at overveje, om løsningen på det her sygdomsudbrud simpelthen er at udrydde den her by, der er blevet isoleret. Simpelthen brandbomben til ukendelighed for at få bugt på den her sygdom. Det er så drastiske midler, som man overvejer at tage i brug. Så Sam han mod i en dramatisk kamp mod uret for at knække gåden bag den her sygdom og redde tusinder af menneskeliv og ja, redde hele verden, for vi er trods alt i en amerikansk film. Sådan er det. Det er plottet i Outbreak. Og filmen den er instrueret af Wolfgang Petersen. Ham har vi da vist haft i kassen før, har vi? Jo, det har vi i forbindelse med Shattered fra 1991. Ellers har han jo lavet sådan noget som Enemy Mine. Han brød igennem sådan for alvor med Das Boot i 81. Så kom han til USA, og så lavede han en masse meget amerikanske film, sådan In the Line of Fire, og Air Force One, og The Perfect Storm, og så var der, han lavede sådan noget som Troy, og Poseidon. Poseidon Adventure remaket fra 2006, og så forsvandt han i 10 år, og så har han pludselig lavet en tysk film i sit hjemland i 16, og så har man ikke hørt fra ham siden. Jeg aner ikke, hvad historien er med ham siden 2006's Poseidon. Så, sådan er det. Det er instruktøren Wolfgang Petersen. I hovedrollen som Sam Daniels, der har vi Dustin Hoffman, og han er jo simpelthen i den fase, hvor han har vundet sin Oscar for Rain Man, så nu vil han gerne lave lidt action, så det får han lov til, sådan noget som Outbreak her, og Sphere kuglen fra 98, så det er der, han er i sin periode. Men så får han altså også presset sådan noget som Sleepers og Whack the Dog ind der i slut 90'erne. Sådan er det. Det er René Russo, der spiller Robbie, der er Sams ekskone, og hende, der har et job, der svarer til hans, bare i den civile organisation CDC. Så han er ligesom militærets rådgiver, og hun er rådgiver for den almindelige sundhedstjeneste CDC, the Center of Disease Control, for Disease Control. Så de matcher ligesom hinanden, og så ligesom sagt mand og eksmand og ekskone, og sådan noget, det skaber et ravage i det hele, men sådan er det. Og René Russo, tror jeg, vi for sådan alvor fik øjnene op for i Lethal Weapon 3. Hun var også med i Free Jack samme år, og så dukker hun jo simpelthen også op i In the Line of Fire. Så det er slut 90'erne, start 90'erne, der var hun igennem og var virkelig cool. Ja, hun er stadigvæk cool, men sådan det. Men jeg må også indrømme, at filmens, den her films mest tærkrømpende øjeblikke, det er altså de scener, hvor Dustin Hoffman og René Russo skal spille ekskone og eksmand, og man forsøger at give karakteren sådan lidt personlig motivation undervejs, men det er altså en lille smule cringe-worthy, det vil jeg sige. Det er meget 90'er-agtigt og meget Hollywood-agtigt, men sådan er det. Videre i rollelisten, det er Morgan Freeman, der spiller General Billy Ford, som altså er Dustin Hoffmans chef. Og ja, Morgan Freeman kender vi jo fra
mesterværket, verdens bedste film, Seven, som han laver samme år som den her, eller som kom ud samme år som den her. Og apropos Seven, så har vi jo Kevin Spacey som Casey, der er Sams, altså Dustin Hoffman-karakterens second in command, om jeg så må sige. Han er hans undersåt, han er sådan lidt tør humor, cool dude. Og han er meget sjov at have med i den her film. Kevin Spacey, han laver jo simpelthen Glengarry Glen Ross, The Ref, Swimming with the Sharks, op i starten af 90'erne. Og så er det, han får The Usual Suspects i 95 og Seven i 95 og denne her. Så der i midt 90'erne var der, vi sådan rigtig fik lov til at kende Kevin Spacey. Og så har vi også Cuba Gooding Jr. som Major Salt, der er den nye gut på teamet her på Dustin Hoffmans team. Og Cuba Gooding Jr., han brød jo igennem i Boys in the Hood i 91, og så laver han A Few Good Men i 92 og Judgment Night i 93. Og så er det, han er med i den her i 95. Så det er også igen i start 90'erne, han bryder igennem. Det er meget sjovt. Og så en lille sidebar. Og jeg bliver nødt til at det her med, fordi jeg kunne simpelthen ikke lade være med at tænke over det, da jeg sad og så den her film. Jeg ved sgu ikke rigtigt, hvordan jeg har det med at sidde og kigge ned på den her rolleliste. Fordi tre af de her hovedrolleskuespillere har været ramt af sexskandaler og MeToo-anklager siden. Altså, Kevin Spacey forsøgte at have sex med fulde teenage-drenge og alt muligt andet, og Cuba Gooding Jr. er anklaget for at græmse på kvinder i barer, og selv søde Dustin Hoffman har jo haft nogle anklager, der vist nok mest, da han var yngre, eller i 80'erne, indikerer, at han var et ret grumt svin dengang. Så det er lidt underligt. Det er sådan lidt påfaldende, at vi har sådan en film her, hvor sådan de tre hovedrolleindehavere, der er basically scener, hvor man står og kigger på tre mænd, der nu er sex og MeToo anklaget alle sammen. Det er lidt spøjst. Det føles lidt underligt. Men okay, fair nok. Der er gode kræfter bag den her film, så lad os ikke gå for meget i detaljer med det. Og apropos de gode kræfter, så har vi også noget som Donald Sutherland med som General McClintock. Vi har Patrick Dempsey med som en af de stakkels folk, der kommer til at sprede sygdommen. Det er altså før han kom med i Grey's Anatomy, før han ligesom fik sin revival og alt sådan noget den stil der. Og så har vi Benito Martinez med som en af lægerne på René Russos team. Det er måske ikke et navn, man kender så godt, men det er ham, der spiller Acevedo. Altså chefen i S.H.I.E.L.D.-tv-serien, The S.H.I.E.L.D.-tv-serien. Han er super cool, og han har en meget lidt genkendende ansigt, så selvom han nærmest kun er i baggrunden i nogle scener, så er man sådan, det er ham fra S.H.I.E.L.D. Vildt cool. Derudover så dukker Dale Dye også med, som jo skal være med i alle 90'er-film, fordi han er militærrådgiver, fast militærrådgiver på de her Hollywood-film, og han får lov til at spille roller i nogle af dem. Han dukker også op i Always. Og så har vi J.T. Walsh i én scene, ukrediteret som The Chief of Staff, der får lov til at roe af folk på mest smukkeste manier. J.T. Walsh, ham elsker vi, han er fantastisk også. Så, sådan er det. Det er en rimelig solid rolleliste, vi har her i Outbreak, med de små bemærkninger, som jeg lige havde før. Men lad os ikke træde for mere rundt i det, lad os gå videre i selve filmen, og finde ud af, om den stadigvæk er relevant i dag. Okay, sirs, here we go. These pictures were taken over a period of 8 hours. Normal, healthy kidney cells before they meet the virus. In the space of an hour, a single virus has invaded, multiplied, and killed the cell. And in just over 2 hours, its offspring have invaded nearby cells here and here, continually multiplying. Jesus Christ, 5 hours? It infects the cell, replicates, and kills this fast? These numbers can't be right. Ebola takes days to do this damage. Sirs, the numbers are correct. I wish to God they weren't. One goes in, millions come out. Every cell is dead. Now we see them individually, searching for the next victim, till there's nothing left to kill. Mark this day, Saul. We could spend our whole careers waiting to see a new virus. Sirs, Mr. Motaba, up close and personal, I hate this bug. Come on, Casey. You have to love its simplicity. It's 1/1000000th our size and it's beating us. Outbreak er altså det, jeg vil kalde en 90'er klassiker.
Jeg synes, det er en af den slags film, som alle kender. Hvis man ikke lige har set den, så kender man måske navnet på den, eller stødt på, er kommet forbi den, eller kender til den. Og sådan noget. Altså, den har jo vores allesammens Dustin Hoffman i hovedrollen, og det er altså meget fint. Og det er sådan en, det er den her korte titel og præcise plot, udbrud af en sygdom. Den hedder Outbreak, og så har Dustin Hoffman i hovedrollen. Jamen altså, det er en film, alle kender, vil jeg våge påstå. Men jeg har sådan et lidt andet forhold til den her film, rent personligt. Fordi i 1994, så kom romanen The Hot Zone af Richard Preston. Og det var en delvist non-fiction bog, der sådan beskrev kampen mod en dødbringende Ebola-type virus. Og den bog var fucking fantastic. Jeg læste den tilbage i 94, da den kom frem, og jeg tænkte, det her, det er den perfekte bog at filmatisere. Jeg glæder mig til, at de går i gang med det. Og så begyndte rygterne om, at man decideret var i gang med at lave den til en film i Hollywood, og så var jeg jo, altså jeg glæder mig jo simpelthen så meget. Og jeg vidste ikke så meget om den, fordi det var altså i præ-internet-dagene dengang i 94. Så jeg vidste ikke, at der også var en anden produktion i gang, ud over Hot Zone-filmatiseringen. Der var en anden virusfilm i gang, og den produktion havde åbenbart købt rettighederne til den New Yorker-artikel, der var grundlaget for bogen Crisis in the Hot Zone, hed den her artikel. Bogen hedder Hot Zone. Så der er altså artiklen Crisis in the Hot Zone, der er bogen The Hot Zone. Og det er åbenbart derfor, at filmatisering af bogen The Hot Zone faldt sammen. Det var fordi, der var nogen, der havde købt rettighederne til den artikel, som bogen var baseret på. Og derfor så blev den anden produktion af Hot Zone-materialet den eneste produktion, der endte med at eksistere. Det er jo ellers ikke usædvanligt for Hollywood at lave konkurrerende film. Det har vi haft fat i her i kassen før. Der har været Robin Hood-konkurrerende film. Der har været Vulkan-konkurrerende film. Hvorfor ikke en konkurrerende virusfilm? Men nej, det faldt altså sammen på grund af det her underlige med, at rettighederne var solgt til noget andet. Og så kunne man ikke lave en filmisering af Hot Zone-bogen. Sådan et eller andet den halløj der. De præcise detaljer kender jeg ikke, men sådan nogenlunde det, der skete dengang. Så The Hot Zone-filmatisering faldt sammen. Og så fik vi den anden virusfilm i stedet for. Og den anden film, den besluttede sig for totalt at ignorere handlingen i bogen, som de jo så ikke havde købt, fordi de havde købt artiklen bag bogen. Og det de gjorde, det var, at de holdt sig til de overordnede idéer i artiklen Crisis in the Hot Zone, og så skrev de et manuskript baseret på de idéer med nye karakterer og nye handlinger og sådan noget, men baseret på de idéer, der var i artiklen. Og det er sådan, Outbreak blev født. Og lille Dave i 1994 var så skuffet, fordi den der Hot Zone-film havde været genial at have. Altså, der var snak om Robert Redford og Jodie Foster på rollelisten, og selve plottet i den roman er bare så meget coolere end det, som Outbreak endte med at være. Men nej, sådan skulle det ikke være. Dog gik der nogle år, og så i, jeg tror det var i 2009, så kom der altså en miniserie baseret på The Hot Zone-bogen. Og så jeg 20 minutter den første episode, og så begyndte det så at slukke for den, fordi den var simpelthen så frustrerende, inkompetent skrevet, den miniserie. Jeg ikke kunne bære det. Så suk. For at gøre en lang historie for kort, og jeg ved godt, det er for sent allerede på nuværende tidspunkt, så får vi altså ikke den super cool virusfilm The Hot Zone. Vi fik kun én virusfilm i 1995, og det var Outbreak. Og det var altså ikke den film, jeg ville have, men det var der åbenbart ingen, der gad at lytte til. Men så er det. Lad os kaste opmærksomheden på Outbreak, fordi efter den lille rant der, så er spørgsmålet jo, er den her film så forfærdelig, når det kommer til stykket? Nej, det er den ikke. Outbreak fra 1995 er ikke forfærdelig. Der er rigtig mange ting i den, der fungerer rigtig godt, og specielt i lyset af 2020 og COVID-19, så er det en ret skræmmende film at se. Det må jeg indrømme. Hvilken som helst virusfilm næsten vil være i skrivende stund. Outbreak starter med at give et godt overblik over det her med at arbejde med sådan nogle vira,
af den type, som Ebola og de her film har med at gøre. Altså det her med, vi bliver præsenteret for de forskellige niveauer af beskyttelse i forbindelse med det her arbejde, de her sikkerhedszoner og zone 1, 2, 3, 4 og hvad det ellers hedder, og vi får indblik i de ting, der skal kigges på i forbindelse med de her sygdomme, sådan opsporing af patient zero og forsøg på at analysere spredning og dødeligheden af sådan sygdom og sådan noget. Filmen er faktisk ret god til at sætte den her situation op, så vi får et overblik over, hvordan det her det foregår, når sådan en virus er på spil. Det gør den skide godt. Og filmen viser os også, hvordan sådan en sygdom kan spredes fra person til person. Det har vi jo set i film før, det er ikke fordi, det er noget nyt, men der er bare sådan et eller andet virkelig tydeligt over måden, det bliver vist på her i Outbreak. Altså vi ser, hvordan det går fra en person til en anden person, hvordan en person gør noget dumt, der påvirker den person. Altså det er meget tydeligt lavet her i den her film. Og det er naturligvis fedt at se på. Og filmen får godt beskrevet, hvor farligt det her arbejde er, de her vores helske kaster ud i manden, ser de her sygdomme. For eksempel er der det her iskolde øjeblik, hvor Kevin Spacey og Dustin Hoffman er ved at tage dragter på for at gå ind i sikkerhedszone 4 og arbejde med den her sygdom. Og det er jo altså de her kæmpe dragter, de skal have på med luftforsyning og helt hermetisk lukket og i overtryksen, så at hvis der går hul på dragten, så har man en chance for at redde sig selv og alt det her løjse. Og alt det her stof, det er så det, de står der og forbereder. De tager det her udstyr på og taper deres handsker fast til suitet og alt det her løjse. Og så pludselig opdager Kevin Spacey, at der er hul i Dustin Hoffmans dragt. Der er bare sådan en lille rift. Og det er bare sådan det her iskolde øjeblik, hvor det bare sådan... Hvis de ikke havde opdaget det, så havde han trådt ind i en hot zone, og så havde han muligvis været inficeret med den her sygdom få minutter senere. Virkelig effektiv scene. Og der er også mange gode detaljer undervejs med i Outbreak her omkring sådan nogle sygdomme, omkring sådan nogle farlige sygdomme. For eksempel den her idé om, at jo hurtigere og jo mere dødbringende en sygdom er, altså jo hurtigere den virker, jo hurtigere den slår folk ihjel, og jo mere dødbringende den her sygdom er, jo bedre er det. Fordi så dør folk, før de når at sprede sygdommen videre. Det er jo et af problemerne med coronavirus, som vi har kæmper med i øjeblikket, er, at den ikke er dødbringende nok, om man så må sige, hvis man lige vil tilgive mig den formulering. Altså, at folk når at sprede den helt vildt meget rundt, før de overhovedet bliver påvirket af den, og at der er, relativt tal det her, at der er en lav dødelighed på den sygdom i forhold til den her falske sygdom, vi har i den her film, som bliver præsenteret som at have 100% dødelighed. Det har coronavirus jo ikke. Så der er nogle meget interessante ting med i den her film, og jeg synes, man får et godt overblik over, hvordan man skal betragte den her sygdom. Jeg tror altså, for almindelige folk, der ikke ellers interesserer sig for sådan videnskab og teknik og alle de her ting, og sætter sig ind i de her ting omkring sygdom og spredning, alt sådan noget der. For almindelige civile folk, giver den her film Outbreak rent faktisk et godt fundament til at forstå nogle af de problemer, der er. Det vil jeg våge påstå. Og en anden ting, som den her film rammer plet på, det er jo det her med, at folk opfører sig som idioter. Vi ser det allerede tidligt i filmen, da sygdommen begynder at sprede sig, og Patrick Dempsey, han kommer hjem fra en rejse med fly, og han ser jo simpelthen så dødhamrende syg ud, og feberramt, og har ingen farve i ansigtet, og så møder han sin kæreste i lufthavnen, som nærmest slikker ham i hele hovedet, mens hun voldkysser ham. Naturligvis, så får hun sygdom af det, og lur mig, om der ikke er folk, der også har fået corona på samme måde, fordi at, altså, og det er meget god illustration af, hvordan folk tænker sig jo ikke om, altså hvad fanden i helvede, folk tænker sig ikke engang om med almindelige sådan forkølelser og noget den stil der, men sådan en dødelig sygdom her, jamen altså, det er meget sjovt. Og folk er uopmærksomme og ubetænksomme, og filmen er god til at vise os nogle af de scener, hvor det kan gå galt, hvis ikke man er sådan opmærksom hele tiden. En fyr, der sidder og tester blodet, han hører på en eller anden sportsbegivenhed i radioen, og så har han optaget det, og så stikker han hånd ned i sådan en blodcentrifuge, sådan en, der centrifugerer blodprøver, og så kigger han ikke på den her centrifuge, mens han stikker hånd ned i den, og så eksploderer den nærmest og sprøjter blodet over det ham, og som selvfølgelig er inficeret med sygdom, og så bliver han også syg.
Og filmen er god til at vise os de her eksempler på hvordan ubetænksom opførsel kan føre til, eller kan have ret katastrofale konsekvenser, når man har med sådan en sygdom at gøre her. Og der er også eksempler på den stupiditet, som den snot dumme halvdel af USA udviser i øjeblikket. Altså det her med, at der er en gruppe rednecks, der tror, at vi skal fandme ikke holde tilbage den der militærblokade. Så nu der er ingen, der skal bestemme, hvor vi kører hen i vores eget land. Fuck den der sygdom. Og så kører de naturligvis udenom barrikaderne med deres... med deres store amerikanske biler, om man så må sige. Og ja, de får en passende og velfortjent lektion i bagsiden af civil ulydighed, de der folk. Og det er godt at se på. Og de illustrerer meget godt nogle af de problemer, som er i USA i øjeblikket. Så ja, folk er idioter og tænker sig ikke om, og det er også med i den her film. Desværre så er det en lille smule problematisk, at vores helt Sam, han også er en idiot. Det er lidt synd, synes jeg. Hvis man lige glemmer et øjeblik, at det er søde lille Dustin Hoffman, der spiller den her karakter, så vil jeg rent faktisk våge at påstå, at Sam, han er lidt sådan en prick. Han er lidt en utålig nar for sit liv. Altså, han er en egoistisk hisseprop. Og det er selvfølgelig den helt forkerte type personlighed til det job, han har, hvor han skal udvise omtanke og ro og have overblik og analysere ting i fattet og sådan noget. Og det kan han slet ikke. Altså faktisk ved at påstå, at en person som Sam aldrig nogensinde i virkeligheden vil have det job, som Dustin Hoffmans karakter har i den her film. Han vil aldrig nogensinde nå så langt i sin karriere i virkeligheden. Altså alene det faktum, at han arbejder for militæret, men ikke kan finde ud af at lytte til ordre, jamen så havner man jo ikke så højt i arkivet. Det gør man simpelthen ikke. Det nægter jeg tro på i virkeligheden. Og det er også påfaldende at i filmen, at det virker urealistisk, om jeg så må sige. Altså på et tidspunkt, så stiller den her karakter op, Sam, som er jo vores helt i den her virusudbrudsfilm, hvor han skal kæmpe med at finde ud af, hvad fanden der foregår med den her virus. På et tidspunkt, så stiller vores helt sig op og råber rent faktisk, I don't need evidence, I've got a feeling. Ja, så han er altså ikke bare en prick, han er også en inkompetent læge og videnskabsmand. Og ja, han viser sig at have ret, når han siger, at sygdommen kommer til at sprede sig, og den er farlig og sådan noget, men hans motivation og logikken bag hans beslutninger er under al kritik. Og det er altså vores held i den her film, og det er ikke skide godt. Og jeg fair nok, en læge i en Hollywood-film kan jo ikke opføre sig som rigtig læge hele tiden, ikke nødvendigvis, og specielt måske ikke i sådan en film her, fordi det er der ikke drama nok i. Men alligevel, Dustin Hoffmans karakter er decideret utroværdig i sin opførsel i den her film. Og det klæder den altså ikke. Og det leder os videre til nogle af de andre ting, som den her film heller ikke rammer plet på, og der er en del. It's gone airborne. Mataba is only spread through direct human contact. Now, you said that yourself, Sam. I know what I told you, but now I'm telling you we're facing a new strain. What? It spreads like the flu. Impossible. Fine. Go to the hospital, check it out yourself. Go without a mask, you'll see more clearly. You got 19 dead, you got hundreds more infected, and it's spreading like a brush fire. You got to isolate the sick, and I mean really isolate them, Billy. We got to get everybody else back into their houses. We got to keep them there. We're doing that, Sam. No, we're not doing it because I just drove through 100 people. And if one of them has got it, then 10 of them have got it. And if one of them gets out of Cedar Creek, Billy, then we're in deep fucking shit. And we're already in deep fucking shit. En sjov ting, noget af det første, jeg bemærkede, da jeg så den her film, det var, at der er ingen håndsprit nogen steder i Outbreak. Og der er ingen, der vasker hænder. Bare ligesom i min hukommelse, så kan jeg huske én scene, hvor der er en, der står og vasker hænder, og det er efter personen er blevet direkte stukket med en sprøjte med inficeret blod. Så begynder de at vaske hænder. Ellers er der ingen, der vasker hænder i den her film. Og ja, jeg ved godt, at man heller ikke i den her film ser folk skifte deres toiletrulle eller spise frokost, fordi der er nogle ting, man springer over i film. Men altså, når vi har at gøre med en virusfilm og spredning af en virus, så er det rimelig relevant at se folk bruge håndsprit og vaske deres hænder undervejs i løbet af filmen. Og det er overhovedet ikke med. Overhovedet ikke med.
Så det er ikke så godt. Og filmen er heller ikke særlig konsekvent omkring sikkerhedsprocedurer. Den måde, den viser sikkerhedsprocedurer omkring sådan nogle farlige sygdomme her. Den har nogle ting med, men den er ikke konsekvent. Det er det, der er det sjove ved det hele. Nogle gange så har folk de her små papmasker på, når de arbejder med den her sygdom. Andre gange så har de her folk fulde hazmat suits på, der har sådan en egen luftforsyning. Og nogle gange så går der folk rundt med hazmat suit ved siden af folk uden noget som helst på, og det virker sådan underligt. Og det synes at variere i filmen, hvad man gør, baseret på, hvad der ser cool ud i en given scene. Altså, det ser cool ud, når tre folk i hazmat suit går ind i et hospital. Men det giver ikke særlig meget mening, at de har brug for hazmat suit i det hospital, hvis alle lægerne ikke går rundt med ansigtsmaske. Altså, der er sådan, det er inkonsekvent, den måde, det bliver vist på i filmen. Og det er lidt tåbeligt nogle gange. Altså, det er sådan decideret tåbeligt, hvor man siger, det holder ikke det der. For eksempel er der en person, hvad ser sådan en montage, når man ser alle de her forskellige biosecurity zoner, det er 1, 2, 3, 4. På et tidspunkt så ser man en person, der arbejder fuld ansigtsmaske i et rum, og så tager personen masken af og går ud af rummet. Well, altså, hvis du arbejder i et rum, der kræver fuld maske, så venter du vel fucking til du er gået ud af rummet, før du tager den maske af. Ellers giver det ikke særlig meget mening. Vel, altså, bare sådan en simpel ting. Det kan film ikke rigtig få rigtig vist os, fordi den går efter ting, der ser cool ud, og ikke hvad der er sådan medicinsk og videnskabeligt rigtigt. Og der har været medicinske rådgiver på den her film. Jeg tror, jeg så i hvert fald 5 navne i credits på advisors. Lur mig, om de ikke har fået samme behandling, som Michael Bay, han gav sin NASA-rådgiver på Armageddon, som fortalte ham, at der er altså ikke noget, der hedder ild i rummet, fordi der er ikke noget luft, og så sagde han, I don't care, det ser cool ud. Så jeg fornemmer lidt, det er sådan nogle gange, det der er sket med de her rådgiver, der har været på Outbreak, men so be it. Og en anden ting, filmen må snyde med, det er selvfølgelig, den må naturligvis presse sin tidslinje sammen. Og det er fair nok, det kan vi godt leve med på et eller andet plan. Altså det nytter jo ikke noget, at filmen den er 3 måneder lang, fordi vi skal vente på testfase på en vaccine i real time. Altså det er fair nok, der skal komprimeres noget tid her og der. Men der er altså grænser for vores tidsfornemmelse og hvad vi kan acceptere. På et tidspunkt så producerer de en testvaccine på 20 minutter. Ikke 20 minutter i filmens spilletid, 20 minutter i real time, så har de en vaccine klar. Og det er altså for fladpandet. Det kan ikke lade sig gøre. Og der må man gerne være udvist bare en lille smule mere omtanke og med hvordan man viser tidslinjer og hvordan man det foregår sådan medicinsk at lave de her ting. Der kan Outbreak altså ikke være med. Der snubler den. Det gør den. Det er lidt synd. Men det er mest irriterende ved Outbreak, det er militærdelen. Fordi åbenbart så er det ikke spændende nok, at man har en dødbringende virus, der er ude af kontrol. Nej, nej, der skal et militær komplot på banen. Og selv samme dødbringende virus er åbenbart ikke en god nok skurk i den her film, så vi skal have en næsten grotesk modbydelig general på banen, som kan være vores skurk i den her film. Og det er jo altså Donald Sutherland, der spiller General McClintock. Hans navn lyder også ondt, McClintock. Og han er simpelthen den mest unuancerede, todimensionelle figur, man kan forestille sig. Han er simpelthen skåret ud i pap. Han er sådan en general, der bare vil bombe og dræbe. Det er så overdrevet, og det er så dumt, at det næsten bliver komisk. Og det kan ikke have været filmens hensigt. Militærdelen af plottet i Outbreak er virkelig anstrengende og opskroget. Og det sjove ved det hele er, det plot, altså den måde militæret fylder noget i den her film, det gør faktisk, at den er mindre effektiv som virusfilm. Outbreak her. Fordi det er som om, at vi har ikke at gøre med en illustration af en rigtig virus i den rigtige verden. Vi kan fejde helt væk med ideen om, at det er bare militærets skyld, det her, vi ser i den her film. Og sandheden er jo, at naturen har absolut ingen brug for hjælp fra militæret for at bringe en ond virus på banen og udrydde halvdelen af menneskeheden. Det har virkeligheden vist os adskillige gange. Men som om den her film, den vil hellere give militæret skylden for det hele, og naturen er ikke skyld i noget, men det er det onde militær, der er skyld i den her virus, den bryder ud. Og
det er lidt fladpandet, det må jeg indrømme. Det er noget af det, der holder allerdårligst ved den her film. Jeg synes rent faktisk, at Outbreak er stærk i de indledende faser. Der er nogle fantastiske momenter undervejs i starten af den her film. Og virkelig, virkelig skræmmende scener, som brænder sig ind på nethinden. Men filmen bliver stille og roligt mere og mere udvandet og banal, og der går næsten Rambo i den til sidst. Altså, vi har den her virusfilm med en virus, der truer menneskeheden, der er dødbringende, og så ender vi med Dustin Hoffman som actionstjerne og helikopterjagter. I mean, altså, det er som om filmen går fra at være sådan en realistisk thriller til at være militær porno. Sådan en militær porno, der bare læfler for laveste fællesnævner. Sådan en dum film til de dumme, popcorn-gnaskende biografgængere, der bare lige skal underholdes i 2 timer, og så glemme alt om det, når de går ud af biografen. Og det er ikke fedt. Det er en spildt chance. Der var mere potentiale i filmen. Og på nogle planer, ja, så er Outbreak en fremragende og skræmmende 90'er thriller. Men på andre planer er den helt vildt kikset og håbløst amerikansk. Og derfor synes jeg faktisk, det er legitimt at huske tilbage på filmen, både som fremragende og elendig, for det kommer lidt an på, hvad man husker ved den. Altså hvis man husker det her sukkersøde, simplificerede, personlige drama mellem Russo og Dustin Hoffman, så det er ikke så godt. Eller hvis man husker det her uelegante, gumbetunge militærplot, så vil man nok ikke huske tilbage på Outbreak med positive tanker. Men hvis man mindes de fede detaljer omkring sygdommen og de her scener, hvor man ser kampen mod sygdommen, hvis det er de ting, man husker, jamen så er det mere forståeligt, at man tænker tilbage på filmen med positive øjne. Men på bundlinjen, så synes jeg ikke, at den her film er særlig brugbar i vores nuværende situation med coronaepidemien. Der er den anden film, man skal se. Så skal man sætte sig ned og se eller gense Steven Soderberghs Contagion fra 2011. Den er frygtindgydende præcis i sin illustration af, hvordan sådan en epidemi bryder ud. Det er så scary. Så hvis man af en eller anden grund ikke synes, at virkeligheden er skræmmende nok, så er det altså Contagion, man skal hive ned fra hylden og smide i afspilleren. Sådan er det. Det er den film, man skal se. Men hvis man vil se lidt uforpligtende Hollywood-action og ikke tænke for meget over virkeligheden, jamen, så er Outbreak den virusfilm, man skal have fat i. Outbreak er ude på DVD i det meste af verden. Der er en Blu-ray udvalgte lande, men der er ingen med danske tekster, og det her er en rimelig usel Blu-ray, der trænger til en remaster. Der er intet ekstra materiale på heller. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.